I denne video, der skal I lære noget omkring koncentrisk arbejde og ekscentrisk arbejde. Videre skal I lære noget omkring ekstension samt fleksion. Og det sidste skal vi tale om musklerne arbejder dynamisk eller statisk. Ved koncentrisk arbejde, der forkorter vi musklen. Et eksempel på dette er, når vi bøjer armen, så forkortes vores overarmsmuskel eller vores biceps. Det ses på dette billede. Ved ekscentrisk arbejde forlænges musklen, det vil sige modsat det koncentriske arbejde, hvor musklen forkortes, så forlænger vi her musklen, altså vi strækker armen ud eksempelvis. Og det ses på dette billede, altså et ekscentrisk arbejde. En fleksion betyder, at vi bøjer et led, som et led nu naturligt kan bøjes. Et eksempel er, når vi står med armene ned langs siden og vælger at svinge armene fremad i en sådan position, så ser vi her en fleksion i albueledet, da vi bøjer albueledet, samt en fleksion i skulderledet. En ekstension er, når vi strækker ledene ud. Eksempel det er, hvis vi igen står med armen langs siden, og nu vælger at svinge armene bagud. Så forser vi her en ekstension. Altså strækker vi albueledet ud, samt skulderledet ud. Dette er en ekstension. Dynamisk og statisk arbejde er noget, der beskriver, om musklerne enten er i brug eller ikke er i brug. Altså hænger vores arm ned langs siden, så er vores biceps statisk. Er vi derimod i gang med at bøje armen, så er vores biceps dynamisk, altså under bevægelse. Så statisk, ingen bevægelse, dynamisk, under bevægelse. Husk, at musklen kun er dynamisk, når der er en bevægelse. Det vil sige, holdes denne position med armen, så bliver den igen statisk.